koster 15 kroner. Kan du have sådan en? Popcorn? Ikke ret meget længere væk fra vinter. Kom du bare nærmere. Og så kommer vi faktisk ikke længere væk fra vinterens mørke og den sinede jul, som Drachmann skrev i sin vise. Og så kan man jo vælge, ligesom når man skal beskrive, om glasset er halvt fyldt eller halvt tømt, at se på året, se på sommeren, se på livet lige nu og her. Og den ene vinkel er jo, at fra nu af, så går det ned ad bakke. Så bliver dagene kun kortere og kortere. Og vinterens kulde og sne, som jo knap nok har sluppet taget i os, er snart over os igen. Men den anden vinkel, det er at betragte dagen i dag, at lige nu, så kulminerer det hele med den ypperste af alt det, naturen kan bringe os af lys, af glæde og af sommer. For nu bliver det ikke bedre, lige her i Danmark, hvor vi bor. Vi skal selvfølgelig feste og fejre Sankt Hans med bål og sang og alt, hvad dertil hører. Og her på engen, der tror jeg efterhånden, at vi er ved at være klar. Og forhåbentlig er vi alle sammen beredte, som enhver god spejder bør være det. Og ikke bare spejderbevægelsen, men alt frivilligt arbejde, specielt for børn og unge, er vigtigt. Og det er også vigtigt på sådan en dag som i dag. Og se på, hvordan er det, vi opbygger vores fællesskaber rundt omkring. Og vi ønsker et fællesskab, og vi ønsker et samfund, der hænger sammen og er stabilt. Og det frivillige foreningsarbejde, det er nærmest ryggraden i det danske demokrati. Og det er også derfor, jeg er rigtig glad for og fuld af respekt for det frivillige arbejde. Dem, der vil være med til at give en masse børn og unge nogle stærke og nogle gode oplevelser, de bidrager på alle måder til et meget bedre samfund. Og trods sommeren og den smukke og meget tillokkende natur, så er der altså også nogle af os, der hellere vil sidde indenfor foran fjernsynet i morgen aften. Og så vil vi synge med på nationalmelodien.